Vi kender alle sammen det at miste, og nogle gange så er det enormt svært at få sat ord på. Men der er en, der kan, og det er vores national skjald. Nemlig musikeren, rocksangeren, manden, der kan sætte ord på følelser, nemlig Jeppe Velling. Så sidder du der, Kasper, min ven. Du sidder der og venter på mig. Hej og velkommen til. Hvad skal der? Det er simpelthen så dejligt, at du vil komme. Og hvordan går det? Det går pissegodt, Kasper. Ja. Det går rigtig godt. Altså, her sidste uge, ikke, der udgav jeg 27 LP'er simpelthen. Fedt. Nummer 28 den her uge, ikke? Fedt. Jeg var bladaktuelt her i morges igen, ikke? Ja. Med nummeret. Hvor er I mine morgensutter? Ja. Du husker den godt, ikke? Ja. Med omkvæd, ikke? Jeg synes lige, jeg stillede dem der. Dem der. Det er et fantastisk nummer. Jeg ved, at du lige er blevet hyldet faktisk på Glostrup åbne scene i Malerhallen. Det var pissefedt. Ja. Stod bare i Malerhallen, ikke? Ja. Blå og gul og rød og mørk. Jeg synger om de ting, jeg kan lide. Yeah. Fugle og fisk og havet. Det er fantastisk. Du har den der evne til at gribe en situation, altså det du ser omkring dig, og så bare lave en sang af det. Det er godt. Hvordan gør du det? Jamen altså, hvad fanden, ikke, Kasper? Hvordan bliver du så... Du oplever nogle ting. Ja. Jeg synger om dem. Ja, men... Det er en nerve. Det er en nerve. Du sidder der med briller på. Jeg kan ikke forstå, hvordan fanden du gør det. Det må jeg sige. Jeg er dybt imponeret. Jeg tænker på, at jeg må stille dig en lille opgave. Selvfølgelig, Kasper. Hvor du improviserer en sang. Kan du det? Det kommer meget pludseligt, jo, mand. Ja, hvis vi prøver at handle om min hund, Emma. Kunne du lave et eller andet om den? Så er man blevet væk, måske? Ja, lad os prøve at sige, at den er blevet væk. Er den blevet væk? Det er den ikke, men lad os prøve at få en. Den leger vi lige lidt med. Lad os se, hvad trumpeduren har i sin store vadmelsæk. Emma, så blev du væk. Emma, du blev væk. Emma, du blev væk. Du blev væk. Ja. Emma, du blev væk. Du blev væk. Prøv at få det med. Jeg kastede et rør og piskeris efter dig, jo Emma. Jeg kastede et rør og piskeris efter dig. Og en dåse ravioli. Og en dåse ravioli. Og en dåse ravioli. Fantastisk, mand. Ej. Og en dåse ravioli. Hold kæft, hvor er det godt, mand. Hvor er det godt. Ej. For satan var det godt. Du skal have 1000 tak, fordi du kommer og viser os, hvordan man kan bearbejde sorg. Lige en sidste. Okay. Jeg har mistet min taxabon. Nej, det gider jeg ikke. Nej, ikke det der. Stop det. Der er ikke noget taxabon. Jeg går lige ud i receptionen. Nej, lad nu være med det der. En taxabon. Nej. En taxabon. Du får ikke nogen taxabon. Hold nu op.